Så skal vi lige se Oliver og Laura, de danser lige lidt her på Nyhavn. Det er ligesom deres forfædre. De er også gode til at danse. Paula, hjælp mig! Jeg vil nå til at danse. Det er meget fint i dag. Park fuld vejr. Sommerdag i august. Nyhavn. Vi har lige været på kanalrundfart. Og så her sidder Nyhavns to smukkeste piger lige og får en lille skænk. Hej hej. Og Nikolaj. Peter Olsen. Hele baduljen. Og her kommer også en af de smukke piger i Nyhavn. Jeg har godt nok smadret. Er du godt nok smadret? Ja. Det er meget fint, det er det.